der er det jo vigtigt, at man får talt sig ind på, jamen, hvad er det for nogle følelser, man har? Hvad er det, der fylder for dig? Hvad er det, der fylder for mig? Hvad er det for nogle tanker, man har for begge parter? Og hvad kunne man have brug for, at den anden gør eller er opmærksom på? Og det er jo begge veje. Det kan være, at den pårørende har brug for, at man er meget åben og siger, at i dag har jeg en dårlig dag, eller i dag har jeg brug for, at du hjælper mig med det og det. Det kunne være et typisk eksempel, at man som pårørende meget har brug for at vide, hvad er det egentlig, jeg kan hjælpe med. Og for den, der har Parkinson, kan det være, at man faktisk rigtig meget har brug for at være lidt i fred. At man ikke bliver spurgt så meget ind til og kigget på, har du det skidt, har du det godt, hvordan skal jeg lige hjælpe dig med det der. Men at man egentlig får lov til selv at bede om hjælpen. Sådan er der mange, der har det.